Brian, vi står her foran De Stribedes Wall of Fame. Kan du ikke lige fortælle os lidt om, hvem der er medlem indtil videre? Jo, men det kan vi jo se på tavlen. Der er Richard Møller, Roy Poulsen, Lars Høgh, Uffe Pedersen og to hemmelige. Og den ene blev afsløret i dag. Kan du fortælle lidt om, hvorfor de fire er medlem? Jamen, de har bare gjort en god ting for OB, så det er lidt derfor, at vi i bestyrelsen og den gamle bestyrelse har valgt dem. Derfor. Kan du løfte sløret for, hvem der bliver afsløret her senere? Ja, det kan jeg godt. Jeg har fasten her, så det er jo nummer 6, Thomas Helveg. Så det kan jeg sagtens. Kan du fortælle lidt om, hvilke overvejelser, der har ligget bag at gøre Thomas Helveg til æresmedlem? Jamen, Thomas han startede jo sin karriere i OB og var her en del år, så røg han til udlandet. Og så vendte han hjem efter en lang, god karriere i udlandet, så vendte han hjem til OB og spille igen. En solid højre bak. Så det er lidt derfor, at vi er glade for vores sønner, når de vender hjem til os igen. Så derfor. Jamen, tak for det. Velbekomme. Skide godt initiativ. Og i øvrigt, nu vidste jeg ikke, at I har været herude i snart 2 år, ikke? Jo, det vidste jeg ikke, men tillykke med de nye lokale. Tak. Det er fedt. Det er fedt. Har vi har en... Det er fandme fint. Så skal vi lige have til, skal vi også. Ja, men det er mens vi har dem igen. Selvfølgelig skal jeg det. Har jeg så evigt i, hvad hedder det, adgangsret, faktisk? Ja. Ja, det har du. Ja, det er til at skrive på. Ja, det kan du være. Ah, øverst der. Ja, øverst der, så er den ikke... Der er ikke nogen, der vil skrive ud. På det mest omsvarige tidspunkt. Ja, det er rigtigt. Kan du skrive jeres? Det kan jeg i hvert fald. Ja, kunne du hurtigt lave det? Ja, det er fint. Ja, det kan super. Velkommen i klubben. Tak. Thomas, du er lige blevet æresmedlem i De Stribede. Hvad betyder det for dig? Jamen, det betyder rigtig, rigtig meget. Jeg er OB'er, og det ved jo alle, og det er jo min klub herhjemme. Sådan er det. Men at blive sådan, hvad skal man sige, draget ind, også i De Stribedes fanklub, er jo selvfølgelig noget, der er rigtig, rigtig stort, og når det så også bliver på den her måde, så kan en gammel fodboldsjæl som mig også synes, at det er noget usædvanligt, usædvanligt positivt. Så det er jeg meget, meget både glad over, men selvfølgelig også rigtig, rigtig stolt over. Hvad synes du om det selskab, du kom i inde på Wall of Fame den? Ja, vi har lige stået og kigget lidt, og jeg har stået og tænkt lidt på, hvad det egentlig er for nogle gutter, der hænger der. Og det er jo OB'er. Så ved jeg godt, der er måske en enkelt, der har været andre steder, eller... men det er jo, hvis du siger OB og historien omkring OB, så vil du støde på de her navne. Så at jeg hænger ved siden af dem nu, det er jo rigtig, rigtig stort, synes jeg. Så det er en god klub på tavlen derinde at blive medlem af. Så lige du har fået... Det man vel nærmest skal kalde et livslangt medlemskab af fanklubben også. Det har jeg nemlig. Hvad siger du til det? Jamen det er jo fantastisk. Altså, først og fremmest, den her er jo super stolt over at have fået. Ikke bare at den hænger her, men jeg også har fået min egen. Og at jeg så nu har fået et livslangt medlemskab af De Stribede er jo fantastisk. Og det kan jo godt være, at jeg forvilder mig hernede en gang imellem og siger hej, og måske får en enkelt til halsen. Og hvis du lige skal komme med et hurtigt bud på kampen i dag, hvad gætter du så på? Jamen, jeg har lige stået og snakket med Ole derinde. Og Ole, han står lige her. Han siger 3-0 til De Stribede. Det synes jeg er lige optimistisk nok. Jeg forholder mig til en 1-måls sejr, som det hedder 1-0 eller 2-1. Det er for mig lige meget, men 2-1, det lugter det en lille smule af. Jamen, tak for det. Velbekomme. Gavko fra Vin & Vin over på Rogårdsvej. Den har en med lige 500, og startpisten er 300, den starter jeg selv med.
Så der er altså lidt i det. Nej, undskyld. Pas dig selv. Hvad er det pas? 375, siger jeg. Eva, kom nu. Der er alkohol, det jeg skal fandme nok hjælpe dig. Det skal jeg slet ikke være. Nej, men de er 500. Hvad? Nej, men de er 500. Fed glas der i. Tak, det hvad er nummer 75 på? Jeg har 80. Okay. 83. Tak. Jamen, så må du bare være med selv. Nej. Så har vi to billetter til Lars Lilløj. Ja. Den fynske landsby. Nej. Og vi har med de her 600. Startprisen er 300. Du tager det. 300 herfra. Jeg var lige nede først. 350 83. 400. 400. 450. 500. 500. Så er vi ikke. 525. 525. 530. 530. Hvad er det? 40. Sådan. 55. Sådan. 50. Sådan der! 65! Det er i orden! Ej, jeg skulle til at sige 70. Sige det, eller hvad? Det er fint! 75! Andre! Jeg bliver fandme glad for det fødselsdag. Ikke andre? Sådan. Det vil jeg gerne takke jer alle sammen for. Det var en fornøjelse. Jeg kunne godt have haft nogle flere folk her, men sådan er det. De går bare til at være en masse fede ting, som I andre har putt og købt. Så det vil jeg gerne takke jer alle sammen for. Så det sidste. Anders, hvad var det, hed? Mash. Mash. Jeg har en værdi af 1500 kroner. Det er en rigtig, rigtig fin restaurant inde i byen. Og det har en værdi af 1500. Startprisen er 800, så. Det rører man lige. Nej, jeg vil sgu ikke. Kan du have lige med, hvad jeg siger? Nej. Tusse. Sådan der. Michael, er det til mig og Eva? Vi vil lige snakke om, at vi skulle ind og spise. Så må I byde. Jeg tror, at kun jeg har to minutter til at lave den her, og siger...